Altså, det var meget sådan militæragtigt, okay. Og det var, man må ikke, allerede der måtte man ikke sætte albuerne på bordet og sådan noget. Nej, nej. Og man skulle tale pænt, men jeg kunne ikke rigtig tale på det tidspunkt, så min skolelærer var sådan en med sådan stram hestehale, lidt strammere end den, jeg har lige nu, og meget, meget skrab, og hun troede faktisk, at jeg var tysk, og hun havde noget med krigen, at hun stadig ikke var kommet over. Ja. Og så hun valgte ikke at kunne lide mig, ja. Så hun sådan tegnede ting på mine hænder, og jeg blev sat. Kan I huske, altså har I nogensinde hørt om, at man blev sat i et hjørne med en stor hat på, en cone? Skam, det eksisterede, og det gjorde jeg. Så jeg lærte i en ung alder, at disciplin var måske den vej, jeg skulle. Ja, hvad gjorde du så? Ja, altså nu har jeg lidt italiensk blod i mig, og jeg har lidt temperament, og jeg er lidt livlig. Og jeg tror, at allerede i en ung alder, så ville jeg ikke finde mig i det. Og jeg havde ikke sagt noget til mine forældre, for igen, jeg kunne ikke rigtig forklare det. Men i skolen, eller det er det, jeg kalder det, børnehaven, der var det, vi sad i sådan nogle hestesko. Ja. Og så sad jeg sådan, har jeg fået at vide, at jeg sad for enden af den hestesko, hun sad heroppe. Og så kravlede jeg rundt om hesteskoen under bordet, og så bed jeg lærerne i anklen. Okay, godt. Og så blev jeg smidt ud, og så fandt mine forældre så ud af, hvad der faktisk foregik. Ja. Og så kom jeg ind på en meget kreativ skole, hvor folk var meget frie, og det var meget mere dansk og skandinavisk. Ja. Og åbent, hvor man godt måtte sætte albuerne på bordet. Og, godt nu siger du selv det der med, at du er temperamentsfuld, og du er sådan livlig og sådan noget. Det, altså, det lagde man jo også mærke til, da du var dommer i Talent 2008. Ja. De, der har set det, vil vide, at du, du lægger ikke bånd på dig selv. Nej, kan man godt sige det sådan? Jeg prøver, men jeg kan ikke lade være. Nej. Altså, hvis der var nogen, der satte mig med hænderne sådan her, jamen, de ville blive frie inden for et minut. Ja. Altså, jeg kan ikke lade være med at udtrykke mig, og det er den måde, jeg har kommunikeret. Vidste du godt selv? Nej, nå. Jeg fik et ordentligt chok. Og det er så sket, fordi jeg har jo aldrig oplevet at være på tv før. Nej. Og så selvfølgelig er man jo nysgerrig, så jeg tænkte, nå, men nu de her programmer begyndt, så vil jeg da kigge på de her programmer. Og så havde jeg sådan hørt en lille fugl synge, dem der sad og så programmet og Facebook og så videre, har været smad og søde. Og der fik jeg så at vide, at jeg var påtaget, og jeg var din og datten. Og så tænkte jeg, ved du hvad, og jeg var falsk, og min latter var falsk, og det var alt sammen instrueret og så videre. Og så tænkte jeg, jeg må da lige kigge på den måde, jeg er blevet instrueret, fordi jeg er bare mig selv. Og så må jeg ærligt indrømme, og jeg hader at indrømme det her, men jeg synes selv, hold da ferie, hvor er hun livlig, den pige, der sidder der, og det er om mig selv. Men det er ikke noget, jeg kan gøre noget ved. Sådan er jeg, og sådan er det. Det er meget skægt, fordi vi bruger jo også nogle gange, når vi spørger dig direkte, ja, hvordan har du det, når du ser dig selv? Fordi, jamen, jeg synes ikke, jeg er livlig, vil jeg sige. men jeg har jo set dig som dommer, og jeg tænkte også, altså min første tanke var, fordi du bærer jo følelserne uden på tøjet, det er man jo slet ikke vant til i det her lille land, hvor man ikke må gøre opmærksom på ret meget. Jeg tænkte også, at det var måske noget hårdt noget at vågne op til om morgenen, den der, der sad der. Det var min første tanke. Ja, du mente, hvis du var gift med hende, der tænkte på det. Det er måske derfor, jeg ikke er gift endnu. Stakkels jul. Men det er det der med at se sig selv. Det kan nogle gange være lidt, man kan jo godt blive lidt overrasket. Ja. Altså, der er ting, man ikke ved. Man, ja. Tænker du også på det, Lene Espersen? Altså, ja. Det er helt klart. Er du da meget bevidst om det? Altså, selvfølgelig er man bevidst om det. Altså, nu er jeg jo ikke sådan det højeste menneske på Christiansborg, så jeg er meget bevidst om at undgå, at jeg ikke altid bliver sådan fotograferet med kameraet nedad, så jeg kommer til at virke endnu mindre, end jeg i forvejen er. Ja. Og det er sådan, det er noget, som godt kan, altså, jeg tror ligesom folk, der er meget høje, synes det er irriterende, hvis kameraet går opad, så er det altså det samme, hvis man er lav. Ja. Men du bliver altså meget tit, altså, når jeg tænker på dig i TV-avisen, så står du og kigger op. Ja. Som om du er en dværg nærmest. Men det er også fordi... Det er det, der er det store problem, det ikke? Og så skal du bede dem om at sænke kameraet lidt. Jamen, det gør jeg sandelig også. Jeg er faktisk begyndt at insistere på, at de skal sætte sig ned på en stol og bare interviewe mig. Fordi så virker det lidt bedre. Jamen, det er Uffe Ellemann sagde en dag, du filmer kraftig med ikke mig nede fra en gang til. Det er det. Er det ikke det? Men jamen, Julie, føler du dig udansk? Eller hvordan har du det sådan med... med den der spredte baggrund? Altså, jeg føler mig meget, meget dansk. Ja. Men jeg føler mig også meget udansk. Og altså, jeg tror, det der var det største chok for mig at lave Talent 2008, det var sådan set, altså, jeg nyder at se på andre kunstnere. Jeg elsker det, og jeg kan jo ikke lade være med at udtrykke mig. Men det var at se mig selv, og det var noget meget nyt. Og der kunne jeg se, den pige, hun er altså ikke pære dansk. Så det var der, mine øjne åbnede, og jeg tænkte, okay, jamen, der er det så klart og tydeligt. Jeg kan godt se, hvad folk ser. Ja. Altså, hvad siger din kæreste til det?
Jamen, han er også sidelænding, så der er han... Nå, til hvad for eksempel? Til din måde at være på. Bare sådan i al almindelighed. Jamen... Ja, fordi du er usædvanlig. Ja, tak. Ja. Jeg håber, jeg kan godt lide, jeg synes, det er dejligt, at der er nogen. Det er ligesom jeg siger, det er dejligt, at der er nogen, der giver slip. Jamen, jeg tror, altså, min kæreste ser mig jo ikke... Altså, jeg har jo ikke sådan noget festligt tøj på. Ikke den der og, nej, det er kun nogle dage. Så altså, jeg er rimelig stille og rolig derhjemme. Og jeg er jo gået på showskole, og showbiz har jeg været i de sidste 20 år. Men det er fordi, jeg bare forestiller mig, at du er rimelig temperamentsfuld. Jeg er rigtig temperamentsfuld. Ja, okay. Men det er han også, og det er derfor, det fungerer. Åh, gud. Nå. Jeg tænkte, ja, det er rigtigt. Det var i hvert fald aldrig kedeligt derhjemme. Nej. Nu siger du derhjemme, og hvad er det? Er det så Danmark eller England, og hvor bor han, og hvor bor du? Og sådan noget? Ja, jeg synes, fordi det hele er noget rod, synes jeg. Jamen, det fungerer jo også, fordi han bor i England, og jeg bor her. Okay. Så de har ikke noget forhold, Michael. Okay, det er klart, det der. Endelig forstår jeg det. Det er også det, Lene siger. Hun er heller aldrig hjemme. Det kører også stadigvæk. Ja, det er det rigtigt. Ja, det er jo det. Hvordan finder du det? Det er jo genialt, den måde, jeg har fundet. Det er også, der er smadret kedeligt. Det er også, der er smadret dumt. Ved du hvad? Der er et ord, der hedder jalousi, og det har vi valgt at strege ud. Jamen, det kan man jo ikke. Jo, det kan man godt. Hvordan kan man det? Ved at lade som om. Det er den bedste måde. Det man jo selvfølgelig må jo tvinge men, sig selv til. Der er også det, at han er min bedste ven. Ja. Så vi snakker, og vi snakker rigtig meget. Og vi snakker hver dag, og det sørger vi for. Om det er en lille sms, om det er Skype, om det er... Der er mange måder, man kan holde kontakten. Og vi kender hinanden rigtig godt. Ja. Nå, okay, jamen det lyder da nok, som om det nok skal gå. Jeg tænker på det, man kan da ikke bare sådan stryge sådan et ord, kan man vel? Altså, jalousi, det kan man da ikke sådan lige sige. Nå, det kan man godt. Kan man det? Ja, det synes jeg. Jamen, altså, jeg vil sige, det er i hvert fald ikke et issue hos os. Nå. Altså, ikke overhovedet, men altså, vi ser os også hinanden mere, vil jeg sige. At, selvfølgelig ser vi hinanden, men altså, jeg synes ikke, det gør noget i et forhold, at man ikke er sammen med evig eneste dag. Altså, det kan faktisk også være meget sundt for et forhold, at man er sammen med andre mennesker og lader sig inspirere af andre. Det kan faktisk være med til at gøre, at man egentlig har det rigtig, rigtig godt. Ja. Og man måske mere nyder de der aftener, hvor man så bare kan hygge sig. Ja. Fordi det ikke er sådan noget, der sker hver aften. Ja, det er lidt det der med den rutine, så det ikke bliver den rutinepræstation, som... men det er også noget med, at man bliver nødt til at kaste sin til. Altså, man skal jo hengive sig. Altså, i virkeligheden ligger der i hengivelse jo også en overgivelse. Og at man faktisk lader nogle andre mennesker styre ens liv. Altså, og man tror også på sig selv samtidig med, at man gør det. Og så behøver du ikke have den jalousi-fornemmelse. Fordi så får du noget selvtillid af at ligesom opgive de der ængsteligheder, der kunne ligge i det. Men under alle omstændigheder, altså man kan jo ikke have et forhold, hvis ikke man har tillid til hinanden. Altså så er der jo spredt gift ud i det fra starten af. Og det derfor fungerer jo aldrig i sidste ende. Nej, og derfor må man sige, at selvom man måske bor hver sit sted i en periode, altså, der må man jo have den tillid til hinanden. Og det er jo aldrig nemt. Men sådan er livet, altså. Vil du lave en karriere i Danmark nu? Altså, er det ligesom din målsætning nu? Er det det, handler om? Og så? Ved du hvad, det kommer an på, hvor telefonen ringer. Hvis folk gerne vil have mig til et job, og det lyder som noget, at jeg kan klare, så er jeg og der. Og telefonnummeret står her. Og telefonnummeret er du her. Visitkortet er derude, så bare sig til. Ja. Jeg er rigtig glad for at bo herhjemme, og jeg er virkelig stolt af at være dansk. Så vi er også stolte af at have dig med her. Tak. Og at tak du er her nu i Danmark. Det er vi rigtig glade for. Julie Stange. Tak for det. Tak. Jeg vil godt sige tak for i aften. Tak til de her tre dejlige gæster. Lene Espersen, Jarl Friis Mikkelsen og Julie Stange. Vi ses snart igen. Tak for i aften.